tak. Ej, der er jo. Ej, kan vi hurtigt så tage et billede? Må jeg lige kigge? Ja. Kan vi tage et samlet? Okay, men så lad os køre over, det sidder bedre. Ja, her. Tak, piger. Du tager de billeder alt for skævt, Jasmin. Lad mig tage dem i stedet. Nej, for det er jo moderne. Hvordan ser det ud? Så smuk. Må jeg se. Ej, Delphi, fantastisk. Tak. Det er lige det billede, jeg har brug for at forny min profil. Og det første skridt på vejen til at forny mit image. Helt og aldeles. Så du sød. Nina! Se Soy Luna på Disney Channel.